det er så Sebastian her. Altså, det er fordi, jeg kom til at kaste min hunds legetøjsko hen. Altså, nu er den løbet ind for at finde den, og der fandt den inde i hækken. Skal vi prøve en gang til? Giv mig bolden. Eller skoen, ja. Ja, giv mig skoen. Nej, by. Nej, hold op. Hold op, man. Se, så går det ind i hækken efter den. Ja, jeg holder i min mund. Ind i hækken. Se, så løber han lige så stille og roligt ind i hækken. Au, den har det, den. Nu finder den. Mysterium. Nå, så du ved, hvor den er, men du kan bare få den ned. Her kan jeg ikke se den. Fuck. Og ja, jeg var lige sige, hvis jeg får et kamera, ligesom det Syndicate-projekt, jo, det Slayer og dem der, så jeg også begynde at lave YouTube. Nej, Call of Duty-film. Så bare det, så jeg ved det. Eller, jeg ved allerede, måske om jeg kan, med det der filmløg. Men jeg håber, man kan filme Combat Training med, fordi det er virkelig sjovt, og jeg er mega god til det. Så det vil bare være awesome.